Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag der skal vi så simpelt spille. Jeg ved ikke lige, hvem det der det var. Men hvis I bliver ved med at spamme mig, så bliver jeg bare nødt til at sætte blokeringen på. Men i dag skal vi så simpelt spille Junkrat. Jeg har ikke mere at sige. Han er jo fuldstændig syg i hovedet. Det kunne ikke blive bedre. Okay. Vi kigger lige, hvem det her er. Og der er en, der gerne vil spille competitive, kan jeg se. Jamen fuck det. Vi skal spille Junkrat. Det er nemlig meget vigtigere. Fordi det er meget vigtigere at gøre min lille fanbase, som gror utrolig. Utrolig meget. Det er meget vigtigt at gøre den rigtig glad. I stedet for bare at spille for mig selv. Og lige præcis Junkrat. Lige præcis. Det lød eddermame. Det lød fantastisk. Det lød meget bedre end Tracer. Fuldstændig syg i hovedet. Åh, Junkrat. Der er en grund til, at han er en af mine yndlings. Han er fuldstændig syg. Fuldstændig. Han er fantastisk. Det er den bedste karakter, de har lavet. Det er Junkrat, det var. Åh, tænk at være voice actor til ham. Holy shit, mand. Nå. Vi skal springe folk i luften i dag. Og det bliver mega godt. De har en de har også en Junkrat. Og det skal vi selvfølgelig. Lad være. Please. De havde en Hanzo deroppe. Det var derfor jeg tog skade. Jeg kunne ikke få det til at hænge sammen. Er der nogen der gider gøre noget ved den Hanzo? Somebody. Oh shit, man. Okay, bare spam her. Spam. Og så bare bam. Og så ind i spawn. Sådan der. Og bare spam den her vej. God damn. Okay. Vi sætter en drop her. Au. For dalen da. Det gjorde Ness. Og blive ramt af en granat. Nærmest ligesom din egen. Det er sådan noget gør sgu ondt. Lad os lige tage den her Sombra Health Pack her. Skal vi lige se, om vi kan komme igennem her? Det er faktisk længe siden, vi ikke har spillet på Icon Vault. Det er faktisk sådan helt utroligt. Okay. Bare spam. Håb på, at du rammer et eller andet. Det er lige præcis, hvad Junkrat går ud på. lidt. Men. Der er selvfølgelig også skill til ham. Jeg bruger ham eksempelvis i competitive nogle gange. Og især når jeg får lov til at spille ham, så går det faktisk utrolig godt. Vi koncentrerer os ikke særlig meget lige nu. Derfor gik det ikke super godt. Men det. Vi er om lidt klar til at totalt tæske. Nej, han slap fri. Det kan vi ikke have. Ej. Bup. Lol. Nej. Nu kan du ikke gå ind. Haha. Okay. Super. Så fik vi det. Og bare med dem. Nu håber vi ikke, de ser bare komme herop. Hvis de ikke... vi er blevet set. Ja, vi er blevet set. Det er ikke sjovt. Og Hanzo. Og så bliver vi flanket af en anden Junkrat. Altså hvad skal der ske? Men var han der også? Han var der også. Hvordan har vi ikke set hinanden? Ej, det var eddermame mærkeligt. Det var fandme mærkeligt.
Ej, lad mig komme op. Du. Okay. Åh, Jacob. Åh ja. Okay, nej, okay. Det fik vi så ikke et skid ud af. Det får McCree sgu da heller ikke et skid ud af. Det var sgu da skrald, det der. Åh, jeg hader mig selv. Oh my god. Hvorfor er der ikke kun mig, der døde? Åh, døde han så ikke. Hallo? No. Og så bare en. Nu har vi Genji. Genji, han er bare mega dejlig. Okay. Super. Skal bare spam her. Spam. Oh ja. Okay, nu går vi her ovenpå. Og så kommer det sådan en flanking riptire her. Det er nemlig strategien. Oh my god. Jeg er snart godt træt af folk, der bare fucker med alle mine planer. Nej. Oh my god. Det var brutalt, det der. Det var virkelig, virkelig, virkelig brutalt. Okay. Nej, det gør jeg ikke, Tracer. Hold din kæft. Okay. Vi har, nice. Hvor fanden bliver han så af? Han er... Nej. Ej. What? Men... Der kom sgu da en rød granat mod os. Hvordan? What? Okay, det ved jeg ikke, om I lå mærke til. Men jeg så altså granaterne kom op efter os, og ikke ved siden af. Okay. Nu finder vi lige McCree her. Bum, alum. Nemt. Og så gør vi lige sådan her. Det er sådan lidt ubrugeligt, fordi de går selvfølgelig ikke over til healthpacken, når den er hacket. Det er jo bare spild af tid. Jeg hader det her. Jeg hader det. Det ser ud til, at vi klarer den her rundt rimelig hurtigt. Så vi tager selvfølgelig et ekstra spil, hvor vi måske kan klare os endnu bedre. Fordi det er nok noget af det værste, jeg har gjort som Junkrat. Holy moly. Ja, så er vi så simpelthen kommet på attack. Og defend. What? Vi kom på defend. Og nu skal vi tæsk. Vi skal tæsk. Så vi gør lige sådan her. Og vi spammer lidt her. Og så så skal vi sådan. Og sådan. Nej. Dumme skraldespand. Der er lige bag mig. Goddammit, det er den skyld, det er skraldespandens skyld. Ej, okay. Jeg er helt sløv i dag. Det er fuldstændig sygt. Jeg var også pisse træt i skole i dag. Jeg gad virkelig ikke et skid. Altså, det er godt nok, jeg har følt det, som om det var den længste skoledag, vi nogensinde har haft. Ej, det var hårdt. Væk derfra. Det kan jeg godt sige. Okay. Nej. Og så forsvandt hun. God damn it. Så nu gør vi lige sådan her. Den der, den ser de aldrig. Den får de aldrig nogensinde fat i. Okay. Super. Så, nu holder vi det her, hvorfor bliver de alle sammen skubbet væk? Okay, sådan der. En kæmpe stor bunke. Og så gemmer vi os lige om bagved. Nej. Ja.
Oh, God damn it. Nice. Okay. Så jeg bare lige har nok. Yes. Super. Hold op, mand. Jeg stinker. Se, vi fik en. Verdens bedste trap. Hallo. Vi burde have holdt, have haft vores ult to gange, hvis jeg sådan spilte ordentligt. Holy. Holy hell. Det er godt nok ringe. Det må I undskylde. Virkelig. Undskyld, folkens. Jeg er bare lidt sløv i dag, åbenbart. Det er der ikke så meget, jeg kan gøre ved. Se! Verdens bedste trap. Okay, nu kommer den så ikke til at virke særlig meget mere. Men det var verdens bedste trap. Se! Nu er vi vågen. Sådan der. Vi fik Miao til at rage quit. Det er også helt okay. Ej, okay, så bliver den bare smadret med det samme. Det er fint. Kan vi gemme os her? Og så bruge det. Når de kommer lidt længere måske. Der fik vi lige noget nice damage. Ej, lad mig komme ud. Den gjorde det. Der fik han lige play of the game. God damn it. Okay, hvis vi skynder os tilbage, så kan vi godt nå at sådan gøre noget. Gør noget godt for holdet. Hvor var det skrald, det der? Altså, jeg prøvede for det første at få fat i. Ja. Ej. Okay. Så bare smid en trap, og så løb. Ej. Ikke lige oven i en trap, vel? Okay, sådan der. Super. Fantastisk. Vi er stadig i live. Og det er fantastisk. God damn it, hvorfor dør de altid lige inden? Okay, vi skal bare lige kunne ramme den her. Hvor blev Genji? Okay, Genji døde. Super. Okay, de har wallhacks på os. Så det er jo... Ja, yeah. Nu er vi sådan lidt tvunget til at stå, hvor vi står. Så vi ikke afslører, hvor vi er. Eller bare gå ud et sted, hvor de alle sammen kan se os. Okay. De har ikke så længe til at komme ind på pointet. Den eneste, der prøver, det er sådan rigtig... Oh my god, hvor var det skrald. Okay, Genji, red os. Genji? Pointet? Hallo? Jeg forstår ikke rigtig, hvad der sker. Okay, så brugt modstander Genji. Og så... What? Okay. Nu kommer jeg, og dominerer selvfølgelig totalt. Yeah, boy. Og så vinder vi. Hold op. Hvor er det nice. Det er bare lækkert. Bummelum. Vi gjorde absolut ikke et skide godt forhold. Det var fordi... Hold kæft, mand. Jeg er sløv i dag. Så, med det sagt, så åbner vi lige lootbox. Har du en hero, jeg skal spille til næste gang? Hvor jeg måske er lidt mindre sløv. Så skriv det nede i kommentarfeltet. Og så vil jeg vælge den. Højst sandsynligt. I næste eller næste video igen. Jeg lover i hvert fald, at de kommer. Så bare rolig. Vi ses næste gang. Skrald.